Nu kører den. Nu kører den. Så. Altså skal se det jeg får frem her, det er Maya-glyfer. Det er Maya-glyfer fra en Maya-by, der hedder Chichén Itzá, som ligger oppe på Yucatan. Og det jeg har malet med her, det er en slags gummimaling, som jeg først maler med, og så lægger den anden farve ovenpå. Og når jeg så nuller det af her, så bliver det ligesom du kan se her, så træder det meget, meget tydeligt frem. Og lægger ligesom sådan en slags baggrundstapet for selve motivet, som er den her Maya-mand, der sidder og skriver i en foldebog. I en Maya-foldebog. Så, nu står det der. Du kan godt trykke.